Ej, ej. Siger den lille hej. Du er nok dyrke, jeg skulle se. Nej. Jeg bliver en ej, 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 ej. Ja, det gjorde det. En lille ej, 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 ej. Bliv nu færdig dernede. Freakage! Du vil slet ikke vide, hvad jeg har. Jeg er noget, der er meget, meget, meget hurtigt. Og du har det lort igen! Lille lort! Nu ved du godt, hvem jeg skal gå efter. Nej, det er ikke mig. Det er ikke mig. Ja, jo, det er dig. Lige nok til dig. Der er ikke andre i den her verden, der tror det. Jo. Nej. Det er der. Hvem? Dig. Ja, nu er det, hvis jeg dør. Op. Gå væk, Wolle. Jeg er til dig. Det var også fem år. Du er en bullhat, jeg sagde. Lort, det dør af det her. Det overlever jeg fucking ikke, mand. Gør det. Dø så. Mui. Er det ikke der to? Jo, det sikkert. Men det er sådan hegn, den siger. Kan du lige noget re... Nu skal du noget respawn i os. Hej, Wolle. Hvor er der kom ind der? Nej. Der var en, der kom ind over mig. Ja, der kom den anden der. På Wolle. Selvfølgelig bare der kom ind over den anden hul rum derovre. Ja, det kan godt. Som jeg svømte ud. Ligesom jeg svømte ud. Hej, Wolle. Kom så. Det er for noget lort, han har. Hej. Du kan ikke engang skudt mig endnu, knægt. Det er mig? Ja. Nej, jeg har ikke noget våben, jo. Stadigvæk ikke. Nej. Drop det. Drop det! Hvad skulle jeg droppe det? Du er nemmere for. Sådan der. What the fuck? I kan godt lade være med det der. Du har lige sagt, at jeg ikke kan ramme dig. Så er I efter mig. Fændes også. Se lige, Asger. Hvad er det så, når du ser så meget musik?
dø, siger jeg fucking mine af din klovn. Udsplattet hej, mand. Det lyder bare godt. Godt når hegn den knurrer. Nej! Der var lige en mur, jeg ramte midt i det hele. Ja, fløj, så er det en mine. Jeg gider holde op med at rende efter mig, Volde. Sgu ikke mig. Gå væk, hej! Fuck, du stiger af. Ja. Der er vi klar igen. Nu går det dårligt for mig. Nej, Olle. Hvis det var dig. Jo, fanden var du fra? Satan. Bare ud i ingenting. Det var godt, jeg kom ud af ingenting, du. Der kom den ind. Hvad er den døde sgu? Har du godt? Faktisk. Ikke længere. Sikker på det? Jeg ved det ikke. Du er der ikke pludselig. Der var en, der havde ondt i hovedet der. Jeg har overlevet dig. Men gjorde du det? Ja. Så vi slet ikke har fundet det gennem det. Nej!
fucking møg høj. Ja, tag den. Fik dig. Bløder du ikke? Ret kraftig. Jo. Jo, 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 er der ikke noget liv her en sted? Nej, ingen liv. Ingen liv. Overhovedet ingen liv. Fedt. Ingen liv. Jeg er død lige om lidt. Lige, kom her. Der var ingen liv her. Hvorfor er der ingen liv i det bad her? Yes, vi mader det hele, du. Sådan der. Fald liv. Glem det hej, glem det hej. Jagter mig. Nej, jeg jagter den, jeg ser. Men så er selvfølgelig så dig hver evig eneste gang, det kan jeg så ikke gøre på. Lad mig sige, det var dig en gang til, og det var det så heldigvis ikke. Nej. Jeg vil faktisk gerne prøve at smadre os lige, men det går nok ikke. Ej, I fik mig. Nej, nej, det er min her. En dykker, tre hajer, fem hajer havde det. Tre har jeg tilbage. Ej, jeg prøver, prøver på at smadre Steve. Jeg har aldrig prøvet det nu. Lad være med det. Nu skal han holde op, og så dør han. Yeah! 80% jeg havde idet med at jeg arbejde hårdt på at sætte den mod i 100. Ja. Jeg har det kun over det hele på at samle skide guld sammen. Og langt væk fra samme guld. Og så, vil du være hej igen, eller skal jeg være hej? Nej, jeg tror det lukker jo mange. Nå, det var jo. Så kan jeg jo komme ind. Kort, kort 12, så jeg skulle ind og se film. Det var faktisk fint. Ej, du bliver jo noget bedre til hej, end du har været der. Nå, lidt. Åh, det synes jeg altså, det. Men hvis du... Du kan jo se, hvordan, jeg ved ikke, om du lagde mærke til, hvor meget jeg bevæger mig lidt. Næh. Oh.